Nu har Kai lige fået et par dages fri, og det betyder også, at hun begynder at være rigtig udholdelig efterhånden. Det er ikke sådan, at hun slet ikke har lavet noget, for det har hun, men det har været hjemkald, når det passede, det har været kontaktøvelser, når det lige passede, og så har hun fået et enkelt juletræssøg. Ja, se der, hvor det går. Ja, hvor det går, skatte pige, hvor det går. Sådan. Ja, er det der? Hvor det går. Værsgo. Sådan, hvor det går. Lige nu her, der veksler jeg ikke mellem dem, der ligger ude, og dem, hun kommer hjem til. Så det der med at trække hende hjem, det kan godt være godbiderne, der simpelthen ikke er gode nok for at komme hjem lige nu. Jeg er ikke nervøs for, at hun lige har sådan en træningssession her en gang imellem. Det handler om, at hun lærer konceptet her i starten, og det er hun ved at fange. Så øver jeg i stedet for, at jeg kan holde hende, at når jeg holder hende her tilbage, at jeg så ikke holder helt på brystet, men at jeg prøver at give lidt slip på brystet, før jeg giver hende et værsgo. Hej. Hvor det går, hvor det går. Kai. Titi. Kai. Titi. Hvor er du super. Jeg kan fornemme på Kai lige nu, at hun er træt. Kontaktøvelse, det kan hun sådan lige, men jeg skal ikke begynde på distraktionerne. Det er ikke noget, hun magter lige nu. Så jeg tænker egentlig, at godbidkastene var nok nu her, og så ser vi lige igen, når hun har sovet, om hun så er klar til at prøve at lave noget. Og ellers så kan det godt være, at hun ikke er klar til at have distraktion på sine kontaktøvelser endnu. Så lige nu der har jeg gjort klar til at skulle lave en optagelse med behandling af hende. Og diverse anden snak bagefter. Men hun synes, at det var rigtig træls, at jeg havde sat mig herind, sammen med hendes legetøj og sammen med hendes godbidder, og at jeg var væk fra hende. Så nu venter jeg bare lige på, at hun er stille lidt, og så kan jeg rose hende. Hun stoppede heldigvis med at sige noget nu her, da jeg begyndte. Hvad laver du? Hej skat, hvor det går. Så har hun fundet ud af. Hun får ros for at være stille. Min plan er, at vi skal selvfølgelig have renset tidskoden for betændelse, som vi plejer. Det skal siges, siden I sidst så det, der har jeg indført den her. Og det er simpelthen for at få det lige tanden længere ind, fordi det lader til at virke bedre, når jeg behandler det. Derudover så skal vi have børstet tænderne. Så vil jeg også prøve at få klippet nogle af hendes ørehår herinde, men det er ikke sikkert, at jeg kan få lov til det. Men vi kan prøve at se, om jeg kan få lov. Hun har ikke haft en saks i nærheden af sig endnu, men hun er generelt meget tryg omkring mange ting, og så længe hun får en god bid, så er hun ret nem at have med at gøre. Ja, skal vi se at komme i gang du? Og så sætter vi lige fart lidt ned her, fordi generelt er hun urolig med hendes mund. Og det er typisk tegn på, at nu begynder det altså at klø. Så man kan sagtens lindre det ved bare lige, hvis ikke man lige skal børste tænder, så bare tage duppen på, eller også bare gøre det med en finger. Lige tage fingeren ind
og så nusse de her gummer her. Så lige nu, der gør jeg egentlig ikke så meget i at børste tænder. Lige nu, der nusser jeg hendes gummer, fordi når jeg har gjort det i lidt tid, så falder hun faktisk rigtig meget til ro. Jeg tror, det er rigtig begyndt at klø derinde efterhånden. Det man kan bemærke ved det, jeg gør her, det er sådan set, at for hver gang jeg børster tænder, så skifter jeg fra den ene pegefinger til den anden pegefinger. Fordi alt efter hvilken pegefinger man bruger, så er man bedst til at tage en eller anden fast del af munden. Så hvis man hele tiden bruger den samme finger, så vil det være klart, så kommer man ikke lige godt rundt i hele munden. Næste ting er, at vi skal prøve at have klippet hendes ørehår, altså dem, der sådan lige flipper ned i øregangen, fordi det har curly, og de har lige den der række af hår, som gerne vil ned i øregangen, og det kan godt klø noget så forfærdeligt. Det kan også klø, når man klipper dem. Men jeg synes, der er en tendens til, at der kommer knap så meget skidt ned i øregangen, hvis det er, at man lige klipper dem. Så om det klør, fordi de går ned i, eller om det klør, fordi de er klippet, der vælger jeg at klippe dem. Jeg har sådan en mappe her, hvor jeg har alle mine hundepapirer. Det er en dokumentmappe. Jeg har haft den her i omtrent 18 år, og jeg har været rigtig glad for den. Jeg går jo klart på rigtig mange prøver. Jeg er ude til mange konkurrencer, og også til nogle udstillinger og noget forskelligt. Jeg kommer også lidt uden for landets grænser. Og den her mappe, den indeholder det hele. Det handler egentlig om, at jeg har mit klippegrej her. Jeg har altid en kuglepen med. Jeg har de ting, jeg skal bruge. En flåtang også. Jeg har udstillingslinen med. Ja. Der er stambogen heri og ejerbevis. Og så får hun et EU-pas næste gang hun bliver vaccineret ved 12 ugers alderen. Hun har en rallybog til når hun engang starter rallykonkurrencerne. Den skal bestilles, så man kan få registreret sine prøver. Og jeg har som altid mine godbidder i hånden, og jeg har en god del af dem nu, så jeg kan trille dem frem mellem fingrene. Hun behøver ikke at få dem sådan lige med det samme, hun kan sagtens ligge og pille lidt efter dem. Det jeg altid starter med at gøre, fordi jeg ved ved ørerne, der har de med lige så snart man klipper, så rykker de hovedet hen mod saksen. Det kan de gøre i mange andre tilfælde også, så man skal altid tage højde for, når man klipper, at man skal også være klar til at flytte saksen eller stoppe med at klippe. Nu prøver vi lige. Jeg laver først, fordi sådan en saks her, den laver en lyd. Og den kan hun jo høre rigtig godt lige ved øregangen. Dygtig! Ja, hvor du god! Og vi tester lige ved begge ører. Og lyden er hele vejen rundt, og hun er en lille smule ligeglad. Godt, så er vi lige hen og røre med saksen, fordi den kan godt føles lidt mærkelig. Nu den her, det er en ret spids saks, så jeg skal lige passe på med, hvor jeg har spidsen i forhold til, hvordan hun kan dreje hovedet. Hendes ører er ikke så villige til at lægge tilbage, så det kan godt være en udfordring at forholde både det, når hun er lidt urolig, og så også for klippet. Og det er ikke sikkert, at vi får succes her i dag, men så har vi en succes med, at hun bliver introduceret til saksen. Det er de små skridt, der tæller her. Det er ikke super vigtigt, at hun får klippet de ører. Det er bare rart for mig at få startet op på det. Fordi ørerne og halen kan ofte være et problem. Hun har også en halespids, som også godt kunne trænge. Lad os prøve at se her. Flipper vi lige stille hårene ud. Sådan var du god. Og det handler jo bare om at få hunden i så god en position som muligt for at kunne klippe. Ups. Det var ikke nu. Lidt så stille. Var du god. Og hun skal ikke opleve, at jeg holder hende eller noget. Hun må gerne mærke lidt tryk. Hun må gerne mærke, at der lige er lidt, der holder hende tilbage fra at vippe alt for meget med hovedet. Men hun skal heller ikke føle, at hun bliver holdt tilbage på nogen måde, eller bliver holdt fast. Det er ikke meningen. Også bare det at have et åbent øre, og så klippe ved siden af det. Det reagerer de nogle gange meget, meget mere på, end når man klipper uden for øret. Så det er også værd at lige teste først. Og i det, at man klipper i selve hårene, så vil der også være en fornemmelse og ikke kun en lyd. Og lyden vil lige pludselig være meget tættere på, fordi du rent faktisk er inde at være tæt på huden lige pludselig. Jeg er ikke sikker på, at jeg får held til at klippe i dag. Se, og når hun så ikke tykker godbidder, så har hun også muligheden for at være lidt mere opmærksom på, hvad det er, jeg laver. Jamen, det er spændende. Og hun må gerne bide lidt i den. Undersøge den, fordi det er jo det, hvalpe gør. De undersøger med deres tænder.
Jeg sørger lige for at holde den lukket, så den ikke gør noget ved hende. Fordi den er rigtig, rigtig skarp, den her. Er sådan en lille pige? Det, hvad? Kan du også snuse her? Ja. Er den god? Ja. Og den er god. Den er fin. Ja, den er fin. Den er fin. Er du god? Sådan. Må jeg pille ved dit øre igen? Hvor du god, skatterpige. Hvor du god. Sådan. Ja, du godt. Når hun engang er trænet til det, så for at være sikker på, fordi selv når de er voksne, så rykker de stadigvæk hovedet hen mod saksen. Er i hvert fald min oplevelse af det. Fordi de hører en lyd tæt på øret lige pludselig. Og selvom man prøver at tilvende dem så meget som man kan, så vil de bare blive lidt overrasket. Så det jeg typisk gør, når de bliver lidt større, det er, at jeg sætter dem ned, og så holder jeg simpelthen deres hoved ind mod mine bukser, og det er derfor, hun skal være vant til nu her, at jeg lige stille lægger et lille hold på, men uden at hun sidder fast. Når hun så bliver voksen, så har hun forstået, at det er okay, at jeg lige holder hende fast. Det er simpelthen for hendes egen sikkerheds skyld, for at der ikke sker noget med hende. Så det er ikke fordi, jeg holder hende tilbage, fordi det nødvendigvis er det, der behøver at blive gjort, men for min egen ro i maven, og fordi hun alligevel har lært, at det gør ikke noget, så vil jeg sagtens kunne det. Altså lille pige. Er du dygtig pige? Du er dygtig pige. Ja, se den. Jeg tørrer også rigtig meget med fingrene hen over hendes øjne. Jeg løfter rigtig meget i overlæberne og åbner lidt op for munden og noget, fordi hun skal være vant til den her håndtering ved hendes mund. Det kommer hun til at blive udsat for på samtlige udstillinger og ved samtlige dyrlæger. Så det kan hun lige så godt forvente sig til, at det er bare en del af hverdagen, at man skal have tjekket det hele. Nu har hende her jo ikke noget imod at ligge på ryggen. Det er altså ikke alle valg, der er så tryg ved det her. Hun har ingen problem med det, så derfor kan jeg sagtens gøre det. Men vi har en hale, og vi har en hale, der stopper lige der. Så hun har en vældig spids lige nu. Og den spids behøver hun jo ikke at have. Nej. Og hun kan lige så godt finde ud af. Dygtig! At der bliver stjålet lidt af den hale der. Hej. Ja. Bagefter kan de godt lide at lige finde ud af, hvad er det der afklippede hår for noget. Og det lader jeg hende undersøge. Jeg vil ikke have, at hun spiser for meget af det. Men det er okay, at hun får det i munden. Og det er okay, at hun... at hun lige får kigget, hvad det er for noget. Jeg kan godt leve med, sådan som jeg fik den klippet der, med de 2 hak, jeg lige fik lavet. Det er ganske udmærket. Der kunne sagtens tages lidt mere, men det er fint for nu. Så har vi vores ro på tæppetræning, når vi spiser. Og det går sådan set rigtig fint med det. Hun er en hvalp, og hun vil komme til at løbe lidt rundt, og specielt nu her, hvor hun er begyndt at blive lidt mere aktiv, og hun har fundet plads i hjemmet osv., så er det spændende at løbe rundt en gang imellem. Og der gør jeg ikke så meget andet ved det, end at jeg får hende tilbage på tæppet. Enten ved at få hendes opmærksomhed. Hun ved godt, at kommer hun tilbage på tæppet, så venter der en godbid. Men det skal heller ikke være sådan, at hun finder ud af, at hun kan løbe med vilje, og så komme tilbage og så få en godbid. Så der skal også lige være sådan, hvor hun lige er på tæppet lidt, før hun får den. Hej du. Okay. Hvad løber du med? Hej, skatterpige. Har du fundet et bånd? Hej. Se, nu løber hun jo med noget, hun egentlig ikke må få. Hun må ikke få fornemmelsen af, at jeg bare tager ting fra hende, fordi på et tidspunkt, der får jeg brug for, at hun gerne vil aflevere til mig, og også gøre det frivilligt. Og hun ved godt, at hun ikke får lov til at beholde de her ting her. Men det er bare vigtigt, at jeg ikke stjæler dem fra hende, sådan river dem ud af munden på hende. Så det jeg gør i stedet for, det er, at
Der er noget, der nogle gange er spændende lige op i næsen. Den var ikke bedre. Det kunne være, der var godbidglas, der måske kunne hjælpe lidt på det. Ja, så spyttede vi ud med det samme. Det handler altid om at finde afvejningen af, hvad er bedre. Ja, det var godt. Kan I sige den, hvad det er? Jeg vil lige have opdateret jer også på vores soveplads. Det er sådan, at hun sover stadigvæk op ved mig. Jeg kan godt lide en hvalp, der er fuldstændig tryg og sikker på at komme i sit bur, som er lukket, før det er, at jeg sætter hende væk fra min soveplads. Så hun sover stadigvæk ved siden af mig. Hun har også stadigvæk brug for et kram. Det vil sige, at i starten der havde hun brug for et meget langt kram. Og alt efter om jeg faldt i søvn eller ej, så lå hun faktisk op hos mig det meste af natten. Når jeg så vågnede, så sendte jeg hende ned i buret. I forhold til det sorte tæppe, jeg havde lagt på gulvet foran hendes bur på sovepladsen, der gik der kun en 4 dage, så fjernede jeg sådan set det, fordi hun var egentlig tryg nok til at gå ind i buret, og hun havde fået for vane med, at det var mere hyggeligt at ligge på tæppet lige ved siden af mig, end det var at gå ind i buret. Så for at det mere behagelige sted var inde i buret, i stedet for ude på gulvet, så fjernede jeg det tæppe. Og det fandt hun også ud af, at det var altså rarere at ligge i buret, end på det her gulv her. Så hun er glad for sit bur, og hun er god til at være i det. Jeg har ingen problemer med at lukke lågen for hende efterhånden. Det er næste skridt, det er, at når hun nu kommer ind i buret, når vi sover, så skal jeg lige stille lukke lågen for hende. Når hun efterhånden har sovet nogle nætter med lukket låge, så er det, jeg kan begynde at sætte hende nedenunder. Vi er i den lokale svømmehal, og en af grunden til, at vi bruger den, det er jo for træning af hundens muskelsætning. Her kan vi også efterse deres svømmeteknik. Bravo her har dårlige hofter, så han bruger generelt ikke bagbenene. Skal jeg lige prøve at vise jer. Og derfor bruger vi det her for også at få gang i dem. Vi kan også se, at han ligger alt for lavt i vandet. Det er sådan, at hans bagpart gerne skal ligge og flugte op i vandet sammen med ryggen. Og Kari her, hun er jo sådan set bare med i svømmehallen for en kigger, og for at finde ud af, at der er ikke farligt at være her. Så vil vi lige gøre det rigtigt her. Sådan, hvor er du god. Hvor er du god. Sådan, hvor er du dygtig. Så er vi oppe på platformen. Ja, så er vi oppe på platformen. Dygtig pige. Sådan. Dygtig pige. Jeg tager bare lige et halvt skridt bagud en gang imellem. Så behøver jeg ikke at have hende længere end det her. Det er rigtig fint. Ja, det er så fint. Det er sådan noget fint vand. Fordi jeg ved godt, at nogle få skridt mere, så ryger hun i vægtløs tilstand. Og det er skiftet til det, der godt kan være lidt svært. Det er jo rigtig trygt for sådan en hvalp her at blive introduceret til svømmehal. Sammen med en, der er vant til at komme her, og er tryg ved at gå i vandet. Og ikke viger ved at gå i vandet. Jeg har lige sørget for at tørre Kari lidt på kroppen, der hvor hun var våd. Fordi jeg ønsker ikke, at hun skal sidde og synes, at hun fryser, og synes, at det er ubehageligt her. Her lige før, der havde jeg taget Kari ned på gulvet og være, for ikke at presse hende for meget med at sidde her på rampen, fordi der er en god højde ned her. Lige nu her, der gik hun helt alene op ad rampen, uden at jeg egentlig var fuldstændig i nærheden, så hun er fint tryg ved det. Skal du også ned igen? Hvor er du god, skattepige. Kari har haft dårlig mave i omtrent 3 dage. Og det er som om hun ikke rigtig kan komme af med den.
Jeg tror, det skyldes nogle godbidder, jeg har, som hun har fået sammen med Bravo, og som simpelthen bare er blevet for gamle. Det var noget tørret okselunge, så det er smidt ud nu. Risen er basmati-ris, som vi selv plejer at spise. De er ikke skyllet, så der er al stivelsen tilbage i, og vandet har ikke været saltet. Ellers er de kogt fuldstændig normalt. Hundene så, at jeg tog godbidder i lommerne, og Kari har også opfattet, at det er fordi, vi skal ud og træne. Og hun har gået sådan lidt rundt og småpæven. Nu venter jeg lige til næste gang, hun lægger sig. Og så kan vi gå ud. Gør hun nok lige lidt. Det var en fin ro. Det er ikke til pige. Kan det have en god for det? Vi har lige lidt mindre plads herinde i dag, fordi der har været lidt voldsomt vejr her på det sidste. Og der er ved at blive bygget nye hundehuse. Så til at smide ud til Kari i dag, der har jeg de her. Det er sådan nogle Carnilop, jeg har skåret i stykker, men de er bløde af dem. Hun er ikke lige så glad for dem, så det er sidste gang, jeg køber dem. Der er jo nok andre hunde, der elsker dem. Til at hun kommer hjem til, der har jeg nogen, der er bedre, og det er Crunch, og det er dem, der er i pocket-version, så der er lidt kartoffelstivelse i. Så de ikke fedter for meget. Så. Men hun elsker Crunch, så det har større værdi for hende end de andre. Så jeg tænker, at vi får succes med, at hun løber ud og tager sin godbid og kommer hurtigt hjem. Det er planen i hvert fald. Så. Og så er det ikke noget med at tvinge hende til at sidde. Hun sætter sig helt automatisk nu, fordi hun ved, der kommer en godbid. Og den er lige her. Og det er også den, jeg kaster. Så det er ikke en, hun får. Der er nogle hunde, der har brug for at få en godbid for at sætte sig, og så skal man gøre det, og så tager man en ny, og så kaster man den. Men hende her sætter sig helt automatisk, så jeg har ikke behov for en godbid, der sådan ligesom belønner hende for at sætte sig her. Det er godt. Er du klar? Værsgo. Ja, det er godt. Super. Og nu har hun jo lige her i første runde skulle finde ud af, hvad det er for nogle godbidder, der er hvorhenne. Og det gør, at jeg forventer, at hun har et lidt bedre hjemløb næste gang. Sådan. Det er ikke til pige. Er du klar? Værsgo. Ej, det er ikke til pige. Jamen, det er forsigtigt i dag. Hvad? Halløjsa, skal vi have pumpet dark? Skal vi have pumpet dark? Nogle gange så træning, det handler altså også om stemning. Og det her, det betyder, at jeg måske skal have hende lidt op og fræse. Og så kan det være, at hendes krop slet ikke kan lade være med at løbe. Hvad siger du? Helle! Helle! Er du klar igen? Er du klar igen? Halløjsa! Helle! Værsgo! Ja, det er til Pia! Super, hvor er du god, så får du flere kager. Nu lige præcis den her træningsgang, den viser jo rigtig, rigtig fint, hvordan den sindsstemning kan påvirke ens træning. Kari her, hun havde brug for, at jeg peppede hende op. Andre vil måske lige skulle have lidt ro på, og nogen kan måske bare tage det sådan ud i det blå. Det kan også være forskelligt fra dag til dag, men her var det bare nødvendigt for at få noget fart på hende. Fordi forskellen i godbiderne var ikke nok til at hive det frem. Det var nok til, at hun kom hurtigere hjem. Det var bare ikke nok til, at hun også løb. Det, der er min plan at lave med Kari nu her, det er kontaktøvelser, hvor vi starter på distraktionen. Vi har allerede lavet det sådan lidt et par gange, så hun er efterhånden introduceret til det. Den sidste gang her fik jeg ikke filmet, så nu tænker jeg, at nu er det ved at være tid. Jeg har sådan set bare taget resten af de der Carnilop godbidder der, som hun er ikke helt så glad for. Hun er fint tilfreds med, det er slet ikke det. Det er de små forskelle i godbidder, jeg ser på. Og det skal jeg nok prøve at se, om jeg kan vise jer på en eller anden vis i juletræsøget, om man måske kan komme til at se forskellen der.
Det er minimale forskelle. Det er hendes kropssprog, jeg ser på, det er hendes glæde, jeg ser på. Og det er det, der fortæller mig, om godbiderne er gode, eller om de ikke er gode. Så det er ikke fordi, dem her de er dårlige. Men hun reagerer bare ikke lige så godt på dem, som jeg godt kunne tænke mig. Og det gør, at de er dårlige i mine øjne lige nu. Dixie! Kai! Dixie! Jeg varmer hende lige lidt op først. Kai! Dixie! Kai! Dixie! Det er vigtigt, at hun aldrig ved, hvad for en hånd godbiden kommer fra. Hey, hvad laver du? Er det kedeligt i dag? Skal vi bruge de andre? Der er simpelthen ikke nok guf i de andre godbidder, så nu tager vi lige de her crunch her igen. Ja, godt, hvor du god. Dixie, jeg hjælper hende lige ned at sidde. Ja, Dixie pige. Sådan. Kai! Dixie! Kai! Dixie! Kai! Dixie! Hvad laver du? Det er svært at koncentrere sig. Kai! Dixie! Der lader jeg hende simpelthen lige tænke lidt. Kai er begyndt at gå fra øvelsen nu, sådan helt af sig selv. Og det gør, at nu afbryder jeg simpelthen træningen. Godbidkasse tager stadigvæk rigtig, rigtig meget af hendes energi. Og det gør, at jeg kan bare ikke lave så meget, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Og det er helt fint. Det kan godt være, at jeg har en plan for, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave, og en rækkefølge med det. Det er bare ikke sikkert, at jeg når det hele, men jeg har stadigvæk resten af dagen til at forsøge på det. Hun trænger nok bare til at komme ind og sove, og når hun så vågner igen og har en aktiv periode en gang til, så kan jeg sætte i gang igen. Nu er jeg jo så heldig, så jeg går hjemme nu her. Og derfor har jeg hele dagen til Kai. Og det gør også, at der er noget ekstra tid til at få lært hende tingene. Hvis du ikke har hele dagen, så er det også fint nok, du skal nok nå det alligevel, fordi man kan sige, når du kommer hjem, så vågner hunden, og så er det, man lige er ude at tisse, og man skal måske lige have noget mad, men der kan man så vælge, at i stedet for at fodre med det samme, så kan man tage hunden lige ud og træne først, og så fodre bagefter. Det gør også, at hunden har opsparet lidt mere appetit, sådan at den er meget ihærdig på at skulle træne. Dertil kan man sagtens nå et par sessioner, inden det er, at det er nattid også. Det vil sige, man laver, når man kommer hjem. Så kan man nå at gøre klar til noget aftensmad, og så måske lige inden aftensmad eller lige efter, så kan man lave en session, og så igen lige inden man skal i seng, så er der måske også tid til en session. Bare pas på og holde øje med, om hunden den er træt. Sørg umiddelbart for at lave de her sessioner her, når hunden er vågen og gerne vil være aktiv, og også umiddelbart gerne, når den er sulten. Det er en af de andre fordele ved, at vi fodrer morgen, eftermiddag og aften, altså lige til natten der. Det er simpelthen, at så har vi et tidspunkt om eftermiddagen, hvor vi normalt kommer hjem fra arbejde, hvor der kan vi bruge den tid til at træne. Og så har vi også igen lige inden sengetid, hvor vi også lige kan trække aftensmaden til eftertræningen. Så har vi også en bedre idé af, hvor mange godbidder vi egentlig har brugt. Og kan justere. Det er ikke fordi valpen her skal ikke justeres endnu. Men senere hen til den voksne hund, så kan man justere lidt på det, hvis man har brugt exceptionelt mange godbidder den dag. Selvom Kai hun er lidt træt, så er der som regel lidt krudt tilbage til at søge med, fordi det er en øvelse, hun elsker ved de juletræ her. Og det er noget, vi typisk ser, de elsker simpelthen at søge de juletræer. Jeg er opmærksom på, at det har regnet i nat. Og det gør, at juletræet er lidt fugtigt. Og i det, at vi har varmt vejr her i de her dage, og tørt vejr, og vi er først på dagen nu, så ved jeg, at det restfugt, der sidder tilbage i træet, det damper lige stille op. Det vil sige, når jeg begynder at smide godbidder i træet nu her, så vil de godbidder afgive noget duft til det fugt, der sidder på træet, og så vil det stige mere op.
Og det gør, at der kommer langt mere fært ind i træet. Så i dag skal jeg måske ikke smide så mange godbidder, fordi der vil være langt mere fært rundt om. Fordi træet ikke er tørt, og det begynder at være varmt i vejret, så fugten den damper af. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få vist jer forskellen på, hvilke godbidder man bruger i det her sø her. Jeg vil starte med de her fra Carney Love, som hun er knap så interesseret i. Og så vil jeg slutte af med de andre her fra Crunch her, som hun er ret meget på. Er du klar, lille pige? Sø, ja. Det her med opstigning af færter efter regnvejr, når vejret er lunt, det er jo også noget, vi bruger meget, når vi træner markprøvetræning. Fordi vi ved, at for den unge hund, så er det bare meget nemmere at finde dummyen under træningen, hvis det er, at der er den her opstigning af fært. Det gør, at vi i træningen hjælper hunden. Det betyder ikke, at man ikke kan træne hunden på andre tidspunkter. Det betyder, at man måske kan sætte sværhedsgraden lidt op, når det er, at vi har de her perioder her. Det betyder også, at det kan støtte den unge hund, så man måske netop ikke skal gøre øvelsen så svær, men sådan at den bare bliver støttet i, at det er rigtigt, det den gør. Det kommer an på, hvordan man har lyst til at bruge det. Men det er en nyttig viden at have, hvordan færter fungerer, og hvordan man kan sige, vind og vejr også har indflydelse på færd. Kan du finde flere, pige? Kan du finde flere? Så hjælper vi dig lige ind igen. Dygtig pige. Og så begynder jeg at smide de andre fra Crunch. Og så ser vi, om der kommer en ændring. Der ligger jo stadigvæk nogle af de andre, men dem fra Crunch har bare en noget bedre færd for hende. Så dem går hun altså noget mere på. Så det her med måden, man træner på, det har godbidder altså også en kæmpe stor effekt. Og det er derfor, jeg prøver ekstremt mange forskellige godbidder af, fordi den enkelte hund reagerer på forskellige godbidder. Jeg vil jo gerne have, at hun som standard går meget på, og rigtig gerne vil finde de her godbidder, elsker at søge, bruger sin snude rigtig godt, sætter den godt i gang, at der er rigtig flot aktivitet i den. Og det gør bare, at ved at have det som standard, så er jeg også nødt til at bruge de rigtig gode godbidder som standard. Så kan jeg altid skrue ned senere, når hun har fået lidt mere ind på ryggraden, at det er bare sådan, hun søger. Fordi det er klart på et tidspunkt, hvis hun bare er vant til at gøre sådan, så er det sådan, hun slår til. Fordi det er det, hun plejer. Så på et tidspunkt kan jeg skrue ned på godbidderne. Men det er slet ikke endnu. Der går lang tid. Og det kan også godt være, at jeg holder godbidderne op. Det er lidt forskelligt. Jeg skruer på godbidderne, som jeg har behov for. Jeg er jo faktisk ret vild med at se, at hun så gerne vil de her godbidder her, at hun faktisk ligefrem står og bider de her små kviste her af. Nu her, der giver jeg hende primært ro til at arbejde, og så en gang imellem, når næsen den er rigtig godt i gang, så giver jeg hende søgesignal. Selvfølgelig starter jeg altid med søgesignal for at få hende i gang. Men når hun så er i gang, så er jeg egentlig meget stille. Og så giver jeg kun søgesignal en gang imellem, når det er, hun virkelig har en god aktiv næse.
Og det handler igen om det her med, hvad hendes forventning er. Fordi hvis hun er i gang med at gøre noget, hvor hendes næse altid er sådan der, hver gang hun får signalet, så senere så vil det være kodet ind i hende, at når hun får det signal, så slår næsen bare sådan til. Jeg vil egentlig bare lige vise det her med, hvor træet det lå. Fordi nu snakker vi om det her med, at der var fugt i træet. Og det er jo ikke fordi træet det føles sådan fuldstændig fugtigt. Jeg kunne godt se, det var fugtigt, og jeg kunne godt mærke, der var lidt, men det føles ikke sådan decideret vådt. Træet det havde ligget op i haven, og så tog jeg det herned. Og her kan jeg altså se på fliserne, hvor vådt det alligevel har været. Og i det her det ret hurtigt damper af, så kan man næsten forestille sig, hvordan de her dampe her de kommer op. Og når man så tilsætter godbidder oven i det, så bliver det altså en rigtig god færd, der hænger i luften lige pludselig.